Velkommen på Psykologhuset Bryggen. Jeg vil give dig en guided tur rundt i vores lokaler, så du kan se, hvordan her ser ud. Her er vores venteværelse. Her skal du være mere end velkommen til at nyde en kop kaffe eller te, mens du venter på at tale med den psykolog, som du har bestilt en tid hos. Herinde har vi det ene kontor, hvor vi kan afholde både individuelle samtaler, parsamtaler, familiesamtaler, alt afhængig af, hvad dit eller jeres behov er. Og hernede har vi det andet kontor. Det er muligt at bestille en tid på vores hjemmeside på www.psykologerne.dk.